Hej, jeg hedder Torben Møller Hansen og er direktør for Foreningen Nydanskere. Jeg vil gerne have lov til at bruge et par minutter af din tid på at præsentere et af vores meget succesfulde produkter, højtidskalenderen. Vi er måske forskellige med hensyn til baggrund, etnicitet, alder, køn, men en ting har vi til fælles. Da vi sætter pris på at holde fest, vi sætter pris på at fejre vores højtider, og vi sætter pris på at få andres skulderklap, når vi gør det. De sidste 11 år har Foreningen Nydanskere med held givet vores højtidskalender til danske arbejdspladser, og på den måde gjort det nemt og tilgængeligt at have det her lille hensyn til hinanden. Højtidskalenderen er selvfølgelig en trykt publikation, som ser sådan her ud, men den er også, og er faktisk de sidste år i endnu højere grad blevet, en smartphone-applikation til såvel Android som iPhone. I den her trykte kalender figurerer i alt 80 højtider og internationale mærkedage. 2014-versionen står eller hænger i 5.000 eksemplarer på arbejdspladser og offentlige institutioner landet over. Nærmere beskrivelser af de enkelte højtider og mærkedage findes i appen af højtidskalenderen, som du kan hente gratis. Den findes til iOS og til Android og har i alt 70.000 brugere i både Danmark og udlandet. Appen kan indstilles til at opfylde jeres konkrete behov. Den minder dig om de højtider, der er særligt relevante for dig. Du vælger selv, om du vil læse beskrivelserne på dansk eller engelsk. Du kan dele højtiderne med din personlige kalender på din telefon eller tablet, og der er mulighed for at hente de relevante højtider ind i din personlige Outlook eller Notes-kalender, så det altid er let for dig at inddrage dem i din planlægning. Højtidskalenderen kan bruges på rigtig mange forskellige måder. Inden for sundhedsvæsenet er den et vigtigt værktøj, når der skal lægges vagtplaner. Ved at tage højde for forskellige religioner blandt medarbejdere, er det nemlig muligt at dække alle årets dage ind med hensyn til forskellige ønsker om ferie, fridag og natarbejde. Detailhandlen nyder godt af at blive mindet om særlig mad, tøj eller pynt knyttet til forskellige højtider. På arbejdspladser med en mangfoldig medarbejderskare bidrager den til større åbenhed og lyst til positiv samtale omkring kulturel forskellighed. Og generelt har medarbejdere med daglig kontakt til en mangfoldig kundeskare stor glæde af at være bevidst om aktuelle højtider. Det giver en bedre kundeservice. Højtidskalenderen er sponsoreret af socialt engagerede virksomheder, som støtter et mangfoldigt erhvervsliv. Alle sponsorer bliver eksponeret i både den trykte kalender og i appen, samt i forskelligt informationsmateriale. Men graden af eksponering afhænger af, hvilken sponsorattype, der dækker dine specifikke behov, og hvilket økonomisk råderum I har. Hvis du vil vide mere, er du velkommen til at kontakte Foreningen Nydanskere på telefon 33 93 43 83 eller skrive til os på info@foreningen-nydansker.dk. Du kan også besøge vores hjemmeside www.foreningen-nydansker.dk. Her kan du få yderligere information om højtidskalenderen og læse om vores mange projekter og udviklingstiltag. Højtidskalender-appen kan du hente ved at scanne QR-koden til venstre i billedet. Jeg håber, at denne korte præsentation har givet et illustrativt indblik i, hvad det vil sige at være sponsor på vores højtidskalender. Det er vores mål at nå 250.000 brugere af højtidskalenderen, fordi det giver god mening, og fordi vi kan bruge den til at være noget positivt for hinanden. Tak for din opmærksomhed.